Das heißt, das lidt marmor, der ikke er noget i. Sådan, jeg kan ikke forstå, fordi jeg er træt. Jeg sidder og laver noget helt mærkeligt noget, fordi jeg er træt nu. Jeg kan ikke forstå, hvad det er, jeg sidder og laver nu. Jeg
slægt, jeg kan ikke forstå, hvad der er så der. Videoer, så jeg kigger på, så man glemte at uploade måske. Jeg kan ikke forstå, hvad det er, så der er. Jeg kommer til at se lidt, nu har jeg mærket noget her. Thank you.
Okay, så. Jeg vil sige nok, fordi jeg har siddet og... Jeg sidder og givet mapperne helt forkert nummer og omdøbt nogle andre mapper, jeg havde forvejen og sådan noget, så jeg kan ikke finde ud af det. Jeg har 9 videoer på hukommelseskort i stedet for kun 8, som jeg plejer. Der er en video overskud, og så jeg sidder og træt og sådan noget, sidder og laver fejl på fejl på fejl og fejl. Så jeg kan ikke forstå, hvad der foregår, så jeg må lige kigge på det. Så jeg må lige prøve at løse det problem nu. Jeg har en video i overskud, jeg ikke ved noget, men jeg ved ikke, hvornår jeg lavede. Det er måske en del af min boring video. Jeg bliver nødt til at lige finde ud af, hvad det er for noget, jeg sidder og laver der. En video, der er blevet slettet på mit hukommelseskort, den fejl. Jeg kan heller ikke slette den nu, så der sker sådan noget, der så sker en masse mærkelige ting, jeg ikke kan forstå, fordi jeg er træt. Jeg havde problemer med at slette nogle videoer tidligere. På det der kommelseskort. Jeg har lige lavet 5-6 videoer med det der Boeing 757. Så er det en af de videoer, der er dukket op.